med 160 venstre 5. Yep. Ja. 160 venstre 5 i venstre 3 lang. Op i venstre 3 i venstre 5. I højre 4 på grus. I højre 4 på gruset. 60, højre 4 ned. Højre 4 ned og 200. Højre 4 lang. Højre 4 lang og 60. Venstre 1. Venstre 1 og 300. Venstre 4. Venstre 4, ej skær ved træet. Venstre 4, ej skær ved træet og 160. Højre 5. 160, højre 5, og så er der 100. Venstre 4. Venstre 4, lang, lukker 3. Lukker 3 i venstre 5, lang. 200. 200, hop, og så er der 60, højre 2. 60, højre 2 ned. I venstre 3, lang. I højre 2. I venstre 3. 160. Venstre 5 i venstre 3 lang. Hop. I venstre 3. I venstre 5 i højre 4. I højre 4 på grus. 60. Højre 4 ned. Højre 4 ned og 200. Højre 4 lang. Højre 4 lang. Så er der 60. Venstre 1. Venstre 1 og 300. Venstre 4. Ej skær. Venstre 4 ej skær ved træet og 160. Venstre 4 her og 160. Højre 5. Højre 5 og 100. Venstre 4 lang lukker 3. Venstre 4 lang lukker 3. Venstre 5 lang. I venstre 5 lang 200. Hop. 200 til hop og så er der 60. Højre 2 ned. Højre 2 ned. I venstre 3 lang. I højre 2. I venstre 3. 160. Venstre 5 i venstre 3 lang. I venstre 3 lang op. Op i venstre 3. I venstre 5 i højre 4. Højre 4. 60. Højre 4 ned. Højre 4 ned og 200. Højre 4 lang. Højre 4 lang og 60 venstre 1. 60 venstre 1 og 300. 300. Venstre 4 ej skær ved træet. Venstre 4 ej skær ved træet og 160. Højre 5. Højre 5 og 100. Venstre 4 lang lukker 3. Venstre 4 lang lukker 3. I venstre 5 lang. I venstre 5 lang 200. 200 til hop og 60 højre 2. 60 højre 2 ned. I venstre 3 lang. Og vi skal i mål. Venstre 3 lang i højre 2. I venstre 3 og ud i mål.